Damn. Yeah. In the airport. It's just for people, isn't it? Homie, I'm stolen here. Come on, stop blocking the door. Come here. Oh, you know, check it. Come here. Just show you. Just stand up, grab on, stand up. I står en SUV, kan, når vi triller frem. I sådan et liv. Det kan jeg ikke sige. Du drømmer os. Vil du gerne tro os per gang, men også vi er armen for en ring. Slås, slås. Tæl mig, tæl mig. Okay, nu lægger bare kan på mig. Hvad for jer? Lægger bare kan på mig som lukkes. Jeg klarer på nær den der. Nej. I mørken står vi der, vi er fede. Ah, det er bare vildt. Hvad er ryggen? Sidder og putter på din nakke skæv. Til en lille skole ind i en sted og fyr, der er halv skæv og halv hår, mand. Den kan jeg så klare. Hvad fanden er det? Jeg er fandme til godt imod ham, altså. Hvad fanden er han? Hey, husk hurtigt at komme tilbage. Jeg har fyldt 3 minutter. Fanden er det der? Nå, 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 jeg har brug. Det er lige her. Homie, velkommen til gavn. Så til gavn, så er vi færdige. Og nu hører vi Atis en sidste gang officiel music video. Workflow. Ret grimt, kan du sige det? I må gerne købe den. Til en verden af evigt, hvor er det, du udrækker følelse, som var det spil, jeg blev. Til sidst satte det mig om alder. Og det er den, man kan være skændsfejler. Men at der ikke var plads til mig. Det er på en min mind, derfor kunne gå længere. Så hvad fanden, hvad kan du det med mig nu? Den er meget bunke. Men det er ikke en undskyldning for det, jeg gjorde. Og det får undskyldning at bruge mig alle mine ord. Samme video. Hva? Er du stadig sin video? Det er du dumme, når man står i en varm tog. Ja. Det er ikke det, jeg tror, som er faktisk. Men så hårdt, at jeg kan tænke mig.
Den er nyere end vores alder. Jeg kan ikke fornemme den alene. Jeg kan ikke engang sange. Den dropper jeg derud. Jeg kan både meget trolde lort. Den kommer i en kæmpe mørke med det. Nu står jeg her i din alene. Den er fra hvor jeg er fra. Selvom vinderen den er lang. Fuck, har det noget med at gøre? Og lyd for sender, hvem er ind og ud, og hvem der kommer, er det alt muligt guld. Det er en trapper. Men nu vil nok, desto mudder alle mine kommer. Og lammer mig. Og ikke er forandret her, lige ved at stå i en kælling, og det vil hun altid være. Men jeg har aldrig for alle dem, der lærer og dem, der beder. Selvom jeg er nødt til vejen sin. Prøv at se, hvad man gør, hvis jeg skal med en. Ej, kunne det være så, hvis jeg kan sætte den på to? Fuck, kunne det sætte den med nogle grønne tjekker? Kan man sgu det ikke? Try. Shut. Selvom vinteren den er lang, gør jeg det en sidste gang. Peace!